skal ikke slå dyrene ihjel, vi skal heller ikke slå hinanden ihjel. Vi skal selvfølgelig alle sammen dø før eller siden. Og mange har nok på et eller andet tidspunkt tænkt, jeg ved, hvornår jeg skal dø, og hvordan jeg skal dø. Det tror jeg ikke er så vigtigt. Jeg tror, det er mere vigtigt at tænke over, hvordan man skal leve. Og ikke mindst, hvornår. For det giver jo heller ikke sig selv. Bare fordi vi lever nu, det er jo ikke det samme som, at vi lever i nuet. Der er nok mange, der tror, at de gør. Nok mange, der er tæt på, måske. Mange, der siger, jeg lever i nuet fra i morgen. Men langt de fleste af os, vi bruger nok vores tid og energi på at spekulere på, hvad der er sket i fortiden. Så, jeg har haft en skrækkelig fortid, det er derfor nutiden er elendig, og fremtiden bliver endnu værre. Og også tænker man, jeg har haft en fed fortid, hvordan kan det være, at nutiden ikke er lige så sjov? Betyder det, at fremtiden bliver rigtig nederen? Og på den måde forbereder man sig hele tiden til et liv, man aldrig selv er til stede i. Hvis man på et tidspunkt er ude og spise en dejlig middag med en smuk og sød pige, i stedet for at nyde samværet og de levende lys og hyggen, så sidder man måske og er et helt andet sted inde i hovedet. Så tænker jeg, kan jeg vide, om vi skal snave senere på aftenen? Man kan ikke udelukke, at jeg skal have tungen ind i munden på den trunde. Det glæder jeg mig til. Og når man endelig får sit kys, så kan man heller ikke nyde det, for så har man flyttet fokus endnu en gang. Man er nu et helt andet sted og tænker, jeg skulle have børstet tænder i morges. Lidt mere grundigt. Det kan jeg godt fornemme. Hun snor rimelig hæftigt med tungen. Skal det forestille at være et lækker kys? Jeg synes ikke, det er lige så godt som det, jeg fik som 15-årig ude i Rødovre. Kan jeg vide, om jeg har det stadigvæk? Det ligger der. Det er fint, vi fortsætter. Kan jeg vide, om vi skal dyrke sex senere på aftenen, og hvis vi skal, er det så mig, der skal give en taxa hjem, og så videre. Og når man endelig ligger sammen i en seng, så i stedet for at nyde det, så har man endnu en gang flyttet fokus og tænker, fuck, det er de forkerte boxershorts. Det håber jeg ikke, hun ser. Nu synes hun nok, det er herredårligt. Eller man ærger sig over, det slutter for hurtigt. Hun gør, i hvert fald. Så kan det være, der følger et par dage, hvor man tænker, kan jeg vide, om jeg nogensinde skal se hende igen? Og når hun så ringer og siger, jeg vil aldrig se dig mere, så kan det være, at man overhovedet fortrød, at man gik i seng med hende til at starte med. Medmindre man selvfølgelig er en dreng. Men kunne det ikke have været sjovt? Kunne det ikke have været fantastisk, hvis man, mens hele den her leg fandt sted, bare havde kigget hinanden i øjnene og sagt, okay, Trunte, prøv at se, vi ligger her helt nøgne og holder om hinanden. Hvor fucked up mærkeligt er det på en skala? Det kan man da godt vende sig til. Så er det fuldstændig ligegyldigt, om det er godt eller dårligt, eller hvor lang tid det varer, eller hvad der i øvrigt sker i morgen. Det her, det gør vi nu, og det gør vi her og nu. Fordi vi har valgt det, fordi vi kan. Fordi vi lever. 4. Hvad er en søster? Hey, tag lys i. Så i stedet for at bruge sit liv på at håbe og på at fortryde, så bør man være i nuet. For ved at håbe og fortryde, det er de 2 måder, man fjerner sig fra nuet på. Og kun ved at være i nuet, bliver man klar til at leve. Så vær i nuet, tal for dig selv, og gør dig klar til at leve. For så bliver du også klar til at dø. Og så tager vi en pause.